die het ek baie versweet. Wie ved stensøsterne? Ja, Tulle. Det er min søster Gerda. Gerda, hun er kun 17 år. Sneller! Jeg ved ikke, hvordan det skal gå. Nat og togefanger, det er fanger, der forsvinder. Ingen ved, hvor de er, hverken myndigheder eller familierne. Rygtet siger, at det er et hemmeligt dekret udstedt direkte af Hitler. Udelukkende for at skabe frygt. De kan være henrettet eller døde af sult, uden vi får noget at vide. Vi eksisterer, ikke? Men det nyder det. Hvordan kan mennesker være så onde? Men er der en mening med det? Den kan være lidt svær at fatte lige nu. Hvad siger du, når du ser morgen? Jeg ser dem derhjemme. Jeg ser min lille gule pige. Jeg kan næsten mærke hendes små tykke arm. Og min hals. Der kan du se. I piger, jeg har noget at leve for. Vi må ikke lade os gå på at skæbne. Så må vi bare håbe, at Gud ikke lægger mere på os, end vi kan bære. Jeg skal nok få dem hjem. Hvordan vil du fejre befrielsen? Jeg vil tage en knaldrød kjole på. Og så vil jeg gå over ned ad strøget. Hvis man ikke tror, så er der ikke noget håb.